jeg sådan fister rundt på Pinterest, så er der tit noget, der sådan er meget spinkelt. Hvordan har du det med sådan noget? Så har man bare lige sat to rene på. Det synes jeg også er fint. Altså, det er jo, altså, hvad der passer hjem i ens hjem. Ja. De der, de er jo så lidt mere traditionelle, kan man sige, hvor det boomer, ikke? Men det er jo en smagsag. Det er jo også rigtig flot bare at sætte, få sat sådan nogle kranne på her. Eller lægge nogle kanelstænger henover. Ja. Og så bare, ja, måske en sløjfe på eller et eller andet, ikke? Og så bare noget, hvor der har noget, der hænger ned, for eksempel. Det kan være nogle små julekugler, der hænger ned. I forskellige længder, ikke? Nogle gange så behøves det ikke at være så overfyldt. Ja, fordi den er så tynd. Den er så tynd, ikke? Men igen, hvis du binder op med nogle ting på den, så bliver den mere stabil.